Vi har været på besøg på Frederikshavn Nordstrand Camping og Feriepark. Campingpladsen ligger nord for Frederikshavn i et roligt og naturskønt område. Tæt ved både strand og by. Frederikshavn Nordstrand Camping og Feriepark har fået tildelt 4 stjerner, og det er en meget moderne campingplads. Der lægges vægt på, at gæsterne skal have en god ferieoplevelse. Og campingpladsen har der også meget at byde på, uanset om man ønsker fred og ro eller søger en mere aktiv ferie. Kommer man i eget telt eller egen campingvogn, kan man vælge mellem forskellige typer enheder. Der er teltpladser uden strøm på små 80 kvadratmeter, standardpladser på 100 kvadratmeter med strøm, store pladser på 140 kvadratmeter med strøm, og endelig komfortpladser på 150 kvadratmeter med 16 ampere strøm, vand, afløb og tilslutning til tv-antennen. Alle enheder ligger i åbne parceller med masser af sol og rimelig læ for vinden. Nordstrand Camping ligger, som navnet antyder, nord for Frederikshavn og lige ned til stranden. Det ligger i første parket, der går en rigtig god sti, som faktisk er asfalteret helt ned til strandkanten. Så man kan komme derned med klapvogne og kørestole, hvis man er lidt gangbesværet. Der er selvfølgelig ikke sti helt ud til vandet, men det er meget tæt på. Stranden den er rigtig flot og hvid og bred, og det er rigtig fint sand, der er her. Vi er her lige i midten af juni måned, så vandet er lidt for koldt for os til at bade i nu. Men fordelen er, at vi har stranden for os selv, sådan næsten da. Hvis man synes, at campingpladsens egen strand er for dansk, så ligger Frederikshavns Palmestrand kun 400 meter fra campingpladsen. Palmestranden er godt 400 meter lang og 50 meter bred. Sandstranden er børnevenlig, og vandet er rent og klart. Klitter og gryder sørger for, at der er læ for vinden, og plads til uforstyrret solbadning. Foretrækker du at nyde badelivet i skyggen, så står de store parasoller og palmerne klar til fri afbenyttelse. Det er muligt at lege solsenge, der er et udekøkken forklædt som en strandbar, og endelig er der beachvolleybaner både på stranden og i vandet. Palmestranden er sjov og spændende og giver en badeoplevelse, man ikke får noget andet sted i Danmark. Er man ikke til strand og havvand, kan man godt bade alligevel. Campingpladsen har nemlig en svømmehal, hvor vandet er opvarmet til 29 grader. Her er der vandtrampoliner og badedyr til fri afbenyttelse. Især børnene er rigtig glade for svømmehallen. I det hele taget er der gjort meget for børnene på Frederikshavn Nordstrand Camping og Feriepark. Der er flere legepladser fordelt på campingpladsen. Desuden er der boldbaner og udlejning af mooncars. Munden, så er du mere klar. Og selvfølgelig har pladsen hoppepuder. En hver campingplads med respekt for sig selv har en hoppepude. I skoven i udkanten af campingpladsen er der anlagt en Tarzan-sti. Det er nærmest som en forhindringsbane for børn, og her er næsten uanede muligheder for at lege og more sig. Sissel kan godt nok ikke være med inde i selve jungelstien. Men lige her ved jungelstien er der en rigtig god skovsti, og den er smadret god for Sissel. For der er godt med lys, og lyset varierer. Der er træer, hun kan kigge på. Det kan Sissel rigtig godt lide. Og der er fugle, og ja, det er en god sanseoplevelse. Skal du kigge der? Hvad du vil kigge på, skat? Og så skal jeg da også lige nævne campingpladsens minigolfbane. Den er sjov og anderledes, og hele familien kan hygge sig sammen her.
Frederikshavn Nordstrand Camping og Feriepark er oplagt som udgangspunkt for ture i Nordjylland. Under vores ophold på campingpladsen tog vi til Skagen for dels at se spidsen af Danmark og dels at se Skagen by. Skagen by er både hyggelig og fascinerende med sine gule huse og de krogede gader. Det er en dejlig by at spacere rundt i. Jeg forstår godt, hvorfor så mange holder af at bo her. På havnen summer det af liv. Dels er der den aktive fiskerhavn med de mange trawlere og kuttere, og dels er der de mange restauranter og fiskehandlere. Det er et udpræget turiststed, og priserne på de fleste restauranter er derefter. Vi skulle selvfølgelig ud på Grenen, Danmarks nordligste punkt, og Sissel skulle naturligvis med. Så vi tog sandormen fra parkeringspladsen og ud til spidsen af Grenen. Det var en sjov køretur, og Sissel syntes, det var rigtig spændende. Nu står vi ude på Danmarks nordligste punkt, Skagen. Og her mødes Kattegat og Skagerrak, eller Vesterhavet, som man også kalder det. Vi har taget sandormen herud, og det gik faktisk forbavsende nemt med Sissel i kørestolen. De var rigtig flinke til at hjælpe med at bære hende ind, og de er sikkert lige så rigtig flinke, når vi skal have hende ind til parkeringspladsen igen. Det koster 20 kroner per person at komme ud og tilbage igen. Man kan også vælge at gå herud, men det tager nok jeg vil skyde på en halv times tid. Og med Sissels kørestol, eller med en barnevogn eller en klapvogn, så er det nok lidt besværligt. Det var sjovt at se, hvordan bølgerne fra Kattegat og Vesterhavet mødtes foran spidsen af Grenen. Nogle få stillede sig ud i vandet med et ben i hver hav, men vandet var koldt, så de fleste blev på land. Sissel gad ikke rigtig være ude på Grenen, så vi tog sandormen tilbage til parkeringspladsen og kørte hjem til campingpladsen igen. Efter aftensmaden gik vi ned til stranden for at se solnedgangen. Vandet var næsten helt stille, og vi nød at sidde og kigge ud over vandet, mens mørket sænkede sig. Her er altså dejligt i Frederikshavn.